Man snubler lidt i sin virkelighedsforståelse, når man opdager, at den sten, man troede var ægte, faktisk bare er lavet beton. Og dermed måske også lige kigger omkring sig på en ny måde og får et nyt blik for, hvad er ægte, hvad er autentisk, hvad er oprindeligt i det landskab, jeg bor i. Flyttet istid er et værk, som består af 5 kunstige vandreblokke. Altså her, det her det er damestenen, som ligger på Fyn, som er den største vandreblok, vi kender til i Danmark. Når de er ægte, så er de bragt hertil med isen under istiden fra Grundfjellet i Norge, Sverige og østbaltiske lande. Og det har jeg så taget udgangspunkt i at lave de her store vandreblokke genskabt i beton. Og de er så lagt nogle meget nøje udvalgte steder, så på den måde er de 5 værker alle sammen med til at lave sådan en samlet fortælling om istidens indflydelse og påvirkning af Vestegnen. I Albertslund er der et af de her landskaber, som jeg synes er så karakteristiske for Vestegnen. Stort, åbent landskab, som faktisk er utrolig smukt. Og så går der en motorvej tværs igennem. Og den kontrast mellem, at man faktisk står i et utrolig smukt landskab, men byen og infrastrukturen er aldrig længere væk, end at du i hvert fald kan høre den ret tydeligt. Det, der så gjorde det helt ideelt, at det blev her, det er fordi, det jo så er mere eller mindre starten på smeltevandsdalen. Så det at lægge en sten der var på en eller anden måde utrolig naturligt. Uventet, men samtidig meget naturligt. Uventet, fordi det stadig er en fremmed element for os at se store sten. Men naturligt, fordi at landskabet var så oprindeligt, som man måske kunne håbe at kunne finde. Når jeg valgte Hedehusene, så var det netop fordi, at det er knudepunktet for hele den der råstofsudvinding, der har været på Vestegnen. Hedehusene opstår som en stationsby i forbindelse med, at man finder alle de her råstoffer i undergrunden. Der opstår sådan en rigtig stor, tung industri, som er med til at bygge det København, vi kender i dag, og omegnen jo også sådan set. Det synes jeg var helt oplagt at tale ind i ved at placere en sten der, fordi alle de materialer jo er kommet med istiden. Ishøjestenen ligger jo inde i en lille skov. Og det er sådan, jo tættere du kommer på Køge Bugt med Store Vejle Å, så kan du finde forekomster af skaller og spor fra havet, og ikke fra et ferskvandsåløb. Og på den måde, så var der mange indicier for, at det her sted var et hævet havområde. Så det synes jeg jo var helt oplagt, at der skulle ligge en sten, og at der så opstår nogle vidunderlige og så nogle forskydninger af, hvad kom først, stenen eller træerne eller sådan noget, fordi den ligger klemt inde i sådan en lille lysning inde i skoven, så man opdager den først lige pludselig, så dukker den her kæmpestore sten op. Det piller lidt ved vores virkelighedsforståelse af, at hvordan kan noget så stort komme derind? Jamen, så må det jo altid have været der. I Vallensbæk vil jeg gerne lægge den i forhold til den gamle kystlinje, før man lavede Køge Bugt Strandpark. Og det, der er på spil i det, det er jo både at sige, hvad er naturskabt, hvad er kulturskabt, og på den måde ligesom lave den der, hvor mange kræfter vi har til også at ændre det landskab, som vi bebor. Hvis man betragter Vestegnens natur og landskaber som bestående af en masse lag, så kan man sige, at det sidste lag, det er de byer, vi bor i. Og når jeg så lægger den lige præcis der, hvor jeg gør i Hvidovre, hvor du har en masse biler og cykler og gående og busser og tog, der ligesom mødes alle sammen i det her punkt. Og når du har så mange ting, der skal tilgodeses i en by, så kommer der altid et lille frimærke, der ikke kunne bruges i den der byplanlægning. Og der dukkede en sten op, som havde sin helt
tredje logik. Jeg har også en idé om, at jeg tror, at en eller anden dag, så glemmer man, at de er kunstige. Og det synes jeg faktisk er ret fedt, for det kan vi snakke om.